Okay, jeg vil gerne vise et korttræk, som består af nogle helt almindelige kort. Ja. Vedkommende starter med at vælge et kort. Vi tager det her. Jeg må så ikke se det, men det gør jeg bare nu. Som i dette tilfælde er en, ja, eller ruder 10. Ja, der. Sådan der. Så beder jeg vedkommende om at sige stop afsted. Nu siger jeg altså bare selv stop. Der, så lægger jeg lige 10'eren ind. Der. Så lægger man den her ovenpå. Så af. Der. Og så står den her. Der lå den 4. Og så kan man gøre sådan her. Og så kommer kortet faktisk på toppen. Og så var det derovre. Men, ja. Det var det. Tak fordi I gad se den.